første industrirobotter kom til verden i 1960'erne, hvor de byggede biler på samlebånd. De var hurtige og brokkede sig aldrig. Til gengæld var de både dumme og farlige. På Lindeværftet ved Odense Fjord byggede man ikke biler, men skibe. Også her var der brug for robotter. I 1985 hentede man to små kloge robotter fra Japan til Lindø. For værftets ejer, herr Møller, ville bygge verdens mest avancerede skibe, og de skulle svejses af robotter. Imens sad professor John Parham på Odense Universitet og drømte om at styre robotter med avanceret matematik. Og da han i 1989 mødte værftets udviklingsdirektør Torben Andersen, blev de hurtigt enige om et samarbejde, der skulle vise sig at blive starten på et helt nyt robotmiljø i Odense. Drømmen var en robot, der kunne slange sig gennem skrog på et skib og svejse. Herr Møller så straks et stort potentiale i robotterne. Det der har potentiale. Og i 1999 blev Mærsk McKinney Møller Instituttet for Produktionsteknologi på Odense Universitet indviet. I udviklingsafdelingen på værftet blev der til gengæld skåret ned. Noget måtte gøres, hvis de kloge hoveder skulle holdes i Odense. Heldigvis havde de fynske politikere et godt øje til robotteknologien. Planen var klar. Et nyt netværk, der skulle gøre Odense til Nordens førende robotby. Snart var der gang i robotterne rundt omkring i byen. Robotter, der kunne gribe, tage blodprøver, dyrke juletræer. Og så var der et projekt om fleksible robotter i industrien, som ikke var helt så fleksible endda. Der var brug for at tænke nyt. De kloge hoveder eksperimenterede dag og nat og skabte en lille ny robot, der var nem at flytte og programmere, og langt mere samarbejdsvillige end de gamle industrirobotter. Ideen var så god, at amerikanerne måtte have en bid af kagen, så de postede millioner af dollars i Odenses robotvirksomheder. Imens havde Odense fået sin egen robotorganisation og en rugekasse, hvor alle gode ideer blev til robotter. Alle vegne voksede små, nye virksomheder frem. Og sådan blev Odense en robotby.